Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Det har været hektisk. Det har været anderledes. Vi boede jo på hotel i går og været isoleret i løbet af ugen og har ikke vidst, altså om man var smittet eller om man fik lov til at spille. Det har været meget kaotisk. Jeg synes, at altså, man har haft sine betænkninger på, hvordan det ville gå efter sådan en uge, men jeg synes, at drengene har hovedet med, og de første 20 minutter går ud og spiller rigtig, rigtig godt, synes jeg. Så er vi ikke så gode, synes jeg, indtil pausen derfra, men går ud, og jeg synes, det er en overbevisende sejr, og rigtig stærkt at drenge. Det er dejligt. Ja, det første, det er jo en god aflevering af klønge, tror jeg, det er, og få taget et touch og sparket ind, det er fantastisk, og det sidste, det er fuldstændig fremragende aflevering af Fuglsang, der får debut i første division, og det er, så er det nemt lige at sætte den ind. Nogle gange, altså nu, det kan godt være, at der ikke var behov for sådan en genialitet i dag, men vi ved, at det kan komme ud af ingenting for ham, og han arbejder knaldhårdt for holdet, og det synes jeg næsten er det vigtigste, fordi han er absurd god. Jamen, vi starter med at tage 3 point med. Det var det vigtigste, og jeg synes igen, at vi viser i perioder rigtig fint spil, og det er dejligt.